Godmorgen. Velkommen til søndag den 24. januar. I dag der har jeg fået trailer på, fordi at vi skal ud, og Jonas, Jesper, jeg og måske Jakob, vi skal ud og hente noget brænde, som vi har fået lov at få gratis. 2 personer vi skal ud til, som vi kan bruge til FDF. Og det der egentlig er i det var fordi vi manglede en hel masse brænde til Rendsborg. Det vil sige, vi mangler ikke brænde, vi mangler tørt brænde. Vi har fældet en hel masse træ, og inden det når tørre, så er vi simpelthen løbet tør for tørt brænde, så vi begyndte at nødt til at bruge det våde. Jeg tror det var en Søren, der skrev, eller der sagde, kan vi ikke bare lige skrive på Facebook, om der er nogen, der har noget. Og det har vi så fået respons på, og det skal vi så ud og hente i dag. Så jeg håber, at vi nyder det, og så kigge lidt med og se, hvad der sker. Meget brænde, Jonas. Ja, det har det med mig. Det er flot, det her. Hvor meget er der cirka? Ja. Der er meget. Det er totalt fedt. Ja. Så er vi tilbage på Rendsborg igen, og vi har fået en hel trailer fuld med. Nu skal vi ind og have det lagt på plads. Herinde, hvor der er fuldstændig tomt. Ja, hvis vi går herhen og kigger, så er der fuldstændig fuld. Men det er alle sammen vådt, så det kan vi ikke bruge. Så derfor så fylder vi op her nu med helt tørt brænde, så vi kan lave masser af snobrød. Så har vi fået et ordentligt læs brænde. Hvad siger du til det, Jesper? Jeg synes, det er dejligt. Det var godt. Nu skal vi lige have katten i bananerummet. Jeg er fyldt med træ. Passer jo lige til. Så siger FDF bare lidt tusind tak for alt det fede træ, vi har fået.